Hej og velkommen til et nyt hold. Okay, lige målmand Handanovic. Han er rimelig god, sådan. Han er i hvert fald dykning og read, eller hvad fanden der står, jeg kan ikke huske det. Og så går vi derned. Der finder vi BP. Den der, for satan. Den der er ekstremt billig. Se der, 12.000. Han er hammer billig. Og finder en Brasakli. Og højre bak. Og Bate. Venstre bak, det gætter I nok. Contrao. Her. Der har vi... så må vi lige se. Der har vi... Santi Cazorla. Se... Xabi Alonso. Og Kisho. Høj. Palacio. Ank. Har vi Daniel Sturridge og Torres. VA. Oxy Chamberlain. Ja, og det var mit... det var faktisk mit første hold. Squad-spiller. På en måde. Og på en måde ikke. Men det kunne vi faktisk godt lave. 6 der.